Det ligner faktisk, at vi bare skal lige over. Nej, vi skal bo her. Det er så vildt, at det er den her, vi får lov at bo hos, fordi det var vores første prioritet. Ja. Altså, jeg tænker, at vi får æren af det. Hvordan banker man på til sådan en benediktinsk kloster? Øj, der kommer en bil hernede. Sofia? Nå ja, det er derinde. Kan vi bare banke på? Ja. Vi fik lige at vide, at vi skulle gå ned til nummer 32. Og det er vi ved nu. Og det er vi ved nu. Men hvordan sådan kom vi ind? Jeg kunne høre en dør, der lige blev lukket op. Hvad? Jeg kunne høre en dør, der lige blev lukket op, så måske. Det var godt nok nonnet. På en meget flot nonnet måde. Hvordan finder vi det? Hej. Det er så meget nonnet, som jeg føler, det kan blive. Ja. Altså, nu har jeg kun set sådan noget her på film før, ikke? Mm-hmm. Men der er altid sådan et vindue, der så er åben med skodder for. Ja. Hvor der lyser sådan ind på et skab. Første dags arbejde næsten overstået. I hvert fald indtil frokost. Indtil frokost, ja. Vi har været græsslåere. Jeg har brugt en stor græsslåmaskine, og så har Mikkel taget kanter. Yes. Det er ret gode til, faktisk. Ja. De har i hvert fald sagt grazie mille mange gange. Den ene af nonnerne, Lucille eller Lucia, hende vi snakker mest med. Ja, var meget taknemmelig for, at Mikkel han ved, hvordan man bruger sådan en kanttrimmer. Ja, buskrydder. Det er fordi, nu har de fået en masse stier tilbage, de ikke havde tilbage før. Ja, der er en masse stier, de slet ikke vidste, de havde. Ja, og dem har jeg fundet. Ja. Og så har jeg buskryddet dem fri. Så det er de glade. Skal vi vise dem? Ja. Skal I lige se det? Dem her, de var der lidt. Hold op, hvor de klokker der. Så har de simpelthen fået de her stier tilbage nu. Og grazie mille, siger de mange gange. Og vi har spist finer. Ja, fra haven. Og tomater. Og tomat. Fra haven. Og jeg tror, vi skal have salsa senere, for hun var en af nonnerne, der gik med sådan en spand tomater og sådan dolce en manche eller noget. Sofia, hvor er du? Get ud. Der er hun sgu da. Det er sjovt. Hola, Sofia. Ja, det er jo så spansk. Buongiorno. Buongiorno. Hvor finder jeg dig henne? Hvordan kommer jeg ind til dig? Du skal ind der, hvor vi sidder ved de runde borde. De runde borde. Skal vi se, om hun stadig er derinde, eller om det bare var en AI-version af Sofia. No mio. Vildt.
Hola. Eller, buongiorno. Ciao. What are you doing? We are sorting paper. Nice. Yes. So we have to clear all of the tables of paper, and then we have to kind of clean. Okay, so you're not off for today, I believe. Altså nonnerne, de arbejder og de beder. Og noget af det, de arbejder rigtig meget på, det er at producere deres eget grøntsager og få at producere blomster, som de kan tage med ind i kirken. Og det er sådan det helligste ish, tror jeg. Jeg tror faktisk det er, hvor de producerer deres blomster til kirken. Arbejde er en stor del af deres... Arbejde og bøn, det er det. Ja. Altså. Men hvor sådan, det er ikke alle klostre, hvor arbejdsdelen er så vigtig. For mange der er det der med at bede er den vigtigste del. Her arbejder virkelig en stor del. Ja. Og en der sagde noget med, at forskellen på... Det har jeg jo sagt i video. Skal jeg sige det igen? Hvad? Forskellen på cikader og myrer. No. Det er, at cikader, de synger hele sommeren, hvor myrerne, de arbejder hele sommeren. Og til vinter, så dør cikaderne, og myrerne lever videre. Wow. Dybt, ikke? Så bliver jeg simpelthen vasket tøj på klosteret. Ja. Hold op, det er også lidt skidt. Klosterstart. Og skyllet af i numseskylleren. Ja. Ja. Det var virkelig ikke et særligt smooth sådan slide, jeg lavede der. Jeg er sikker på, at det var flot, skat. Det er nonnerne på vores kloster, man kan høre, der synger. De har masse lige nu. Messe. Det lyder så smukt. Det er ligesom sådan en masse skrøbelige englestemmer. Det er virkelig smukt. Den samme sang, det er det samme, de synger. Tror du mere bare sådan en... Amen. Ja, det tror jeg også. Okay, der er nu sket det, at vi skulle have været et smut ned her Jenga og besøge et springvand, og det har været super fedt. Men busserne her i Italien, de er overhovedet ikke særlig forudsigelige. Så jeg tænker, at vi skal prøve at se, om vi kan tomle måske. Det er ikke fordi eventyret stopper, men man kan ikke tomle her i byen, tror jeg, i Italien. Jeg prøvede også på det. Ja, det virker som om, der er nogen, der pegede mærkeligt af os, så jeg tror ikke, man tomler i Italien. Til gengæld så tager vi nu det her tog hedder det, til Jenga, men et andet sted Jenga, derude skulle være hen alt for langt til at gå til vandfaldet. Og så oplever vi nogle rigtig flotte grotter i stedet for. Og så er der et sted, man kan bade, som vi prøver og se, om man ikke kan. Jeg ved overhovedet ikke om der er. Jeg har bare set, at der er vand. Vi har set, der er vand i byen, og vi satser på det. Humøret er i middelhøjde. Humøret er lavt. Er det der tog, vi skal nå? Så tror jeg, vi skal til at nå det nu. Sofia, har lige fundet noget af det sejeste, jeg har set i mit liv. En ham. En ham for et insekt. Det var derfor, at vi ikke kom ud og se vandfald i dag, skat. Det er det mest turistede, jeg har gjort i hele mit liv, det her. Og jeg ved bare ikke, om jeg prøver mig om det. Broadly speaking, the whole Cathedral of Milan could be contained in this book. 100.000 år. 120.000 år. Ja. De er største. Bratwurst og blomkål er blevet opfundet herinde i netop denne grotte. Wow, det er meget tysk. Det er meget tysk. Og det er lidt utroligt, når man tænker på, at vi er i Italien.
Wow, der har jeg helt glemt med alle de turister. Ja, det er også. Det er vildt, den her grotte her er 1.400.000 år gammel. Der er altså sket lidt siden da, var. Ja. Vi har fundet en hemmelig flor. Ja. Som vi kan prøve at snige os ned til. Og bade i. Yeah. Jeg tror, man kan gå ned her. Skal vi bare prøve det? Ja, det tror jeg ikke, jeg har lyst til. Okay. Vi prøver det derovre. Ja. Men jeg følger efter dig. Du er den klogere også. Tror du, der var så højt inde i grotten? Tror du, der var så højt derinde i grotten? Hvor nu har man bare noget at sammenligne med, fordi man har biler og sådan set målstoksforhold igen. Ja, her kan vi gå ned. Hvordan vidste du det? Det er fordi, jeg så det på bussen. Nå. Jeg tror ikke, vi kan komme tættere på. Det skal vi heller ikke. Skal vi ikke bare være her? Derovre måske. Men altså. Det hører vi jo heller ikke. Fuck, hvor nice. Det var derfor, at vi ikke kom med Vi skulle hertil. Ja. Alting sker en grund. Ja, lad os Og fucking op oftest og faktisk er de allerbedste grunde. Det er sådan, vi gør. Fuck, det er dejligt. I skal med. Vi skal med herhen. Over og se noget sindssygt flot. Okay, det der horsestykke her. Save the Birkenstocks. Wow. Prøv lige at se et sted. Prøv lige at se et sted. Det er et ret godt sted, vi har fundet. Der er faktisk ikke nogen af de andre turister fra grotten, der lige får oplevet. Nej. Haha. Aha. Godt, at vi krydsede med os, var. Ja. Nu skal vi hen og ligge på varme sten og udforske vandfald, som var planen for i dag. Skal ud med de her solbriller til Sofia. Det er mission. Here's your sunglass delivery, my lady. Your sunglass delivery. En blå et eller andet. Nå, flot. Sunglass delivery. My lady. Wow. Det var lige lidt dybere, end jeg kunne bunde der. Det var really holdt lidt. Hva? Nå. Bundet. Det gjorde du godt med kameraet. Hvad? Det gjorde du godt med kameraet. Tak skal jeg. Jeg ønsker, jeg var sådan en, der bare vidste alt muligt om tog, som bare kunne sige, ej, det er en 460'er, 438, wow. Fanden, den er flot. Tak for en dejlig dag, skat. Selv tak. Rigtig godt, det her. Okay, så man kunne godt komme ind. Ej, der var rigtig se i skov. Der var åbent hus i et museum. Jeg tror måske, at vi har glippet rundvisningen. Men kom ind. Det er meget vigtigt teater.
Det er jo så her, jeg i aften skal optræde simpelthen med mit nye show. Vi taler ikke italiensk. Jeg kan se, at folk arbejder stadigvæk på fulde drag bagved generalprøverne. Ja. Jeg føler måske, det er et form for parlament eller et eller andet. De kører simpelthen videre fra generalprøven og snakker stadigvæk en del af skuespillet. Vi ved ikke, hvad du taler om. En dag på klosteret. Vi har slidt vindue. Gamle vinduer. Vil du bruge skanneren? Tak. Og det er allerede 32 grader. Det er det. Klokken er lige ved 10. Hvad står nogle af de andre dernede, som er workaway? Nej, vi kan nemlig ikke finde vores vand. Det er lidt træls, der er 32 grader. Jeg tror, den ligger inde i sådan et baglokale, hvor vi hentede de her vinduer. Og der tør jeg ikke gå ind. Nej, det er også fordi det lyder som om, de har møde derinde. Ja. Eller måske de har LAN party også. Det ved jeg faktisk ikke. Ja, vi ved ikke, hvad de laver. Ja, jeg er meget opsat på de LAN party. I dag fandt jeg ud af, at de har computere derinde. Så jeg føler lidt, at jeg er blevet bekræftet i, at de holder LAN parties. Først bare en kæmpe stor organisation, der har i skalkeskjul for at være nonner, egentlig bare få lov til at game hele dagen. Ja, det er min teori. Men vi må videre med vinduesslutningen. Ok, vieni. Vieni Sofia. Sì. Klokken har lige ringet 12, hvilket betyder, at vi må gå til pause, og så er der frokost om 12:30. Yes, og så er det kun 2 timers arbejde igen. Ja, jeg føler faktisk, at de er ret stolte af os, fordi vi er pisse gode. Det føler jeg også. Vi får en ret fede opgaver, og vi løser dem næsten hver dag, ikke? Og får en ny. Altså, vi løser dem hver gang. Ja, ja. Men nogle har taget længere tid, men sådan er det. Nogle tager tid. Ja, det er der, vi har været. Og det er så her, vi næsten bor. Det er her, vi spiser. Det er gæsteområdet simpelthen. Her har vi vores lille gæsteterrasse. And there we have Dande. Ciao. And the visitors garden. And Sofia in a moment. Sofia? Ja? Say hello. Hello. Man bliver automatisk lidt mere stille, når man går igennem her.
Ja, det har vi også ordnet en masse. Sofia og jeg. Og der har vi andre workaway. Det er Helen. Hun er fra Irland. Det er så god turen for at komme hen til vores arbejdsstation. Som er det over for enden. Og det er altså et kæmpe kloster. Kæmpe kloster. Så stort. Og jeg tror, der er så mange værelser til så mange nonner. Men de er kun 12. De er kun 12. Det er ikke så mange. Og 5 af dem er over 80. Yes. Det er arbejdet. Fortsæt. Så er der gang i den i Fabriano. En italiensk høstfest skulle det gerne være, hvor vi ligesom fejrer, at afgrøderne er i hus. Ja. Det skulle være en speciel oplevelse. Yes. Meget kulturel også. Ja. Og vi sidder lige nu, vi har taget toget til en lille by, og nu tager vi bussen videre op til centrum af byen. Hvor festlighederne kommer til at foreløbe. Yes. Der er så glæde over kalas. Kan du se det? One life, life in. Range Rover 2024. You have nice niche handwriting. Yes. Thank you. I worked a lot on it when I was a kid. Det her, det er simpelthen det mest italienske, jeg tror, du overhovedet kan finde som turist i Italien. Fordi det er så uturistet et sted, og det er en festival for mad og for høst og for råvarer. Så, altså, og vi spurgte om det mest lokale og det allermest italienske, man går på. Det er med salsiccia og kål, og så er det hedder en cressica. Jeg tror, det kommer til at smage så lækkert. Det tror jeg også. Så er der ægte italiensk pasta med vildsvin. Simpelthen. Al den. Spændende. Meget spændende. Det tog lang tid. Det gjorde det, men jeg ventede også på Helle. Hun var meget sådan gående over. Jeg blev nødt til at tænke til sidst, ej, næsten nu er det uhøfligt ikke at gå. Ja. Og hun ville vente med os. Ja. Men her er simpelthen pasta bolognese al den. Yes. Cheers. Hun spurgte, om jeg ville have, og det ville vi gerne. Ja. Vi kun én gang bestik med, så vi kan bare lige... Ja, vi skiftes bare. Ja, så er det min skørt. Thank you. Der er en helt fantastisk ro og fred på sådan en nonnekloster. Der er en masse larm udenfor, men lige herinde, der er der bare sådan en spirituel ro, hvis man skal sige det sådan. Tiden går, og klokken slår, og vi har snart været afsted i... Vi har kun lige været afsted i 14 dage. Ja, ja. Ej, hvor sygt. Jeg føler, at vi har været afsted i 1,5 måned. Men det vil sige, at der er 1,5 måned endnu. Fuck, der kan nå at ske meget på den her ferie. Ja. Nice. Sono dei registri del pedale. When you play and you want to change the come si chiama?
registri. Yeah. You memorize before and you after you. So you don't have to move so far. No, exactly.